Alle tak tilkommer Allah alene. Den Allah han retleder kan ingen vildled. Og den Allah subhanahu wa ta'ala vildleder kan ingen retlede. Jeg vil vide, at der findes kun én Gud, der er værdig og berettiget til at blive tilbedt, og det er Allah azza wa jal. Og at profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam er hans sidste sendebud. Jeg vil starte med et meget rørende digt. Jeg læser den på arabisk, og jeg oversætter stille og roligt efterfølgende. تمضي السنون وتنقضي الأيام والناس تلهو والأنام نيام. Årene de passerer, og dagene de flyver fra os, og folk de sover og er i dvale. والناس تسعى للحياة بغفلة لم يذكروا القرآن والإسلام. Folk de lever i den her verden, og de glemmer alt andet end den her dunya. De nævner hverken Koranen eller Islam. والمال أصبح جمعه كتهجد وتمتع الشهوات صار قيام. Penge, det at samle penge er blevet ligesom tahajjud, altså at den beder om aftenen, natbøn. وتمتع الشهوات صار قيام. Og det at udføre sine lyster og komme ud med sine lyster og begær, det er blevet ligesom hvad? At tilbede Allah subhanahu wa ta'ala om natten. Waliyadu billah. قد زين الشيطان كل رذيلة والناس تفعل ما تريد حرام. Shaitan, han har pyntet enhver lille synd, og folk de laver hvad de ønsker, selvom det er haram. Ya nafsu yakfi. O nafs, den her nafs vi skal snakke om i dag. Ya nafsu yakfi, fadhunubu kathiratun. O du, o sjælen, det er nok. Fadhunubu kathiratun, synderne er mange. إن الغرور يسبب الإجرام. ماذا تقول إذا حملت جنازة؟ Hvad vil du sige, hvis du bliver holdt på skuldrene den dag, hvor det er din janaza, det er din begravelsesdag? وَدُفِنْتَ فِي الْقَبْرِ الشَّدِيدِ ظَلَامُ. Og du vil blive begravet i den grav, som er meget, meget, meget mørk. هذا السؤال فهل علمت جوابه. Det er spørgsmålet, men kender du svaret til det her spørgsmål? ماذا تجيب إذا نطقت كلامه. Hvad vil du mon svare, når englene de rejser op og de spørger om de tre spørgsmål? ماذا مصيرك إن روحك غرغرت. Hvor er din ende, hvis din sjæl den går ud af din krop? جاء المفرق كي يقول ختام. Dødsenglen han er kommet for at lægge en ende på dit liv. اليوم تفعل ما تشاء وتشتهي وغدا تموت وترفع الأقلام. I dag laver du, hvad du har lyst til, og hvad du begærer, og hvad du lyster. وغدا, og i morgen, تموت وترفع الأقلام. Men i morgen er du død, og alle pinde de bliver løftet fra din dag. Kære brødre og søstre, vi er alle sammen samlet her i dag for et meget vigtigt emne. Det er selvbeherskelse. At beherske sig selv. Og jeg vil hellere nævne det på arabisk, fordi jeg kommer i dybden med, hvad nafs betyder. Og overskriften på arabisk vil hedde Jihadun nafs. Jihad betyder at kæmpe. An-nafs, det er det vi kommer ind på. Allah subhanahu wa ta'ala han nævner an-nafs i Koranen adskillige gange. Og Allah subhanahu wa ta'ala han sværger ved nafs. Og når Allah subhanahu wa ta'ala han sværger ved noget, så ved vi alle sammen at det er hvad? Hvad er det? Det er vigtigt. Når Allah subhanahu wa ta'ala han sværger om noget, så er det vigtigt. Allah subhanahu wa ta'ala han nævner i Koranen وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. Allah subhanahu wa ta'ala han nævner et andet vers وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامُ. Og der er mange andre vers. Nafs skal betyde dit eget, men det kan også betyde din sjæl. Allah subhanahu wa ta'ala han siger i Koranen Allahu yatawaffa al-anfusa hina mawtiha. Allah subhanahu wa ta'ala han tager sjælene, når dens tid den er kommet. Og Allah subhanahu wa ta'ala han beordrer os adskillige gange i Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala han beordrer os om at rense vores sjæl. Allah han siger i Koranen قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Han har sejret, og han er i succes. Han er succesfuld. Den som renser sin sjæl. Zakkaha, den der føder sin sjæl med islam. Den der føder sin sjæl med profeten sallallahu alaihi wasallams vejledning. Den der føder sin sjæl med Allah subhanahu wa ta'alas vej. Han har sejret, og han har succes. وَقَدْ خَابَ, og han har tabt, og han er i stor fortabelse. Hvem?
men dassaha, den der smider den her sjæl på gulvet, den der smider den her sjæl i jorden, og tramper på den, og følger hvad end den siger til ham. Der er en vismand, der sagde et digt engang, og han sagde, an-nafsu ka-tifli. Nafs, din nafs, det er ligesom et barn. Lige meget, hvordan du vender den vil følge. Et barn, han har, lige så snart han bliver født, han drikker mælk fra sin mors bryst. På et tidspunkt vil moren gerne have, at han vender sig til ikke at drikke hendes mælk, så hun stopper med at give ham mælk. Hvis moren bliver ved med at lade ham drikke sin mælk, kan vi blive meget gammel, før end han slipper den her mælk. Så den her latter, den her vismand, han siger, din nafs er ligesom et barn. Allah subhanahu wa ta'ala, han skaber dig, han bringer dig til verden i din natur, i din fitra. Og så siger Allah subhanahu wa ta'ala til dig, du har to veje nu. Inna hadaynahu sabila, imma shakiran, wa imma kafura. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koran, vi har givet ham to veje. Enten er han taknemmelig og muslim, eller så er han kafir. Så den her sjæl, det er din og opdrag. Det er din og styre, som du har lyst til. Og nafs er 3 slags. Nafs, det er 3 slags. Og alle 3 slags er nævnt i Koranen. Den første, det er den laveste rang, og den er i helvede. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at holde os fra den her nafs. Sig amen. Den anden, det er den midterste, og den tredje, det er den øverste. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre, så den dømte for den øverste. Den første nafs, Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt i Koranen, al-ammaratu bis-su, den der skubber dig til det dårlige. Allah subhanahu wa ta'ala han siger i Koranen, inna an-nafsa la-ammaratu bis-su. Sandelig, din nafs, den trækker dig og skubber dig til det dårlige. Den her nafs, den er ammara bis-su, og den her, den er styret af shaitan, din lyster og din begær. Den her nafs, den her slags nafs, den er styret af shaitan, din lyster og din begær. Og så meget du følger den, jo mere vil den skubbe dig, og skubbe grænser, og det er derfor vi i dag siger, alle mulige mærkelige ting, som er haram, som førhen var helt unormalt, men i dag det er normalt. Fordi at vi følger vores nafs, den her nafs, al-amara bis-su, så ser vi, at en mand han bliver gift med en mand. Vi ser, at en kvinde bliver gift med en kvinde. Vi ser, at mænd de er utro mod deres kvinder. Vi ser kvinder, der fjerner deres tørklæde. Vi ser alle mulige haram ting, som er blevet meget mere normaliseret nu. Hvorfor? Fordi den her nafs, den her sjæl, den skubber hele tiden. Og vi gerne skubbe grænser hen ad vejen, indtil du på et tidspunkt slipper islam fuldstændig. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala beskytter os. Den anden nafs, den er også nævnt i Koranen, og det er an-nafs al-lawwama. An-nafs al-lawwama, wala uqsimu bin-nafs al-lawwama. An-nafs al-lawwama, det er en sjæl, der bebrejder dig selv. Det er den her sjæl, som vi alle sammen, vi har den gode side og den dårlige side. Alle sammen laver fejl. Ingen af os er fejlfri. Men den her sjæl, det specielle ved den er, hver gang du laver en synd, hver gang du laver noget haram, så bebrejder den sig selv. Den siger, nej, hvorfor har jeg lavet det her haram? Hvorfor skulle du lave det her? Wallahi, jeg fortryder, at jeg gjorde det. Wallahi, jeg fortryder, at jeg har begået det her eller det her. Det er en nafs al-lawwama. Og den her stadie, den kan være rigtig god, for den kan føre dig til enten den højere rang, eller så kan den være meget dårlig og føre dig til den lavere rang, og så falder du helt på bunden. Jeg vil gerne have, at I forestiller jer en kop. Vi kan også bare forestille jer en kop. Vi har en kop her med cola i. Den er helt sort. Og så har vi noget vand. Okay? Lad os sige, vand er de gode gerninger, og koppen med cola i, det er de dårlige gerninger. Fordi profeten sallallahu alaihi wasallam siger, hver gang du laver en synd, der vil blive prikket en sort prik i dit hjerte. Hjertet, det er koppen, og den er fyldt med synder. Hvis vi hælder de gode gerninger ind i den her kop, på et eller andet tidspunkt, vil glasset blive helt gennemsigtigt. Og dit hjerte vil blive retledt og komme tilbage til den gode vej igen. Problemet med at begå synder for mange gange, i den her stadie med nafs al-lawwama, hele tiden begå synder, så vil det ende med, at du vil ikke bebrejde dig selv længere. Dit hjerte vil blive hårdt. Og den her kop, den vil ikke længere modtage noget. Hvad vil det ske med den her kop? Den vil vende sig om. Forestil dig en kop, der er vendt om. Du vil gerne lægge vand i. Kan der komme vand ind i den? Der kan ikke komme vand ind i den. Du modtager ikke længere noget som helst godt.
og så falder du så ned til den dårlige rand, hvor Allah subhanahu wa ta'ala beskytter os. Men hvis vi fortsætter og kæmper, så går vi op til den øverste rang af nafs, og det er al-nafsu al-mutma'inna. Allah subhanahu wa ta'ala han nævner i Koran: Ja ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Den her nafs, det er den her Allah subhanahu wa ta'ala han nævner, den rolige og fredelige sjæl. Når døden, Allah subhanahu wa ta'ala han siger til den: Åh du sjæl, som har været fredelig og rolig, kom ud af den her dejlige krop, gå ud til en herre, der er tilfreds med dig, og indtræd Jannah, hvor Allah subhanahu wa ta'ala vil os blandt dem. Og nu når vi ved, hvad nafs er, og vi har fået en forklaring af, hvad nafs er, hvad er jihad nafs så? Jihad, det er at bekæmpe din nafs. Jihad nafs er, når alle sammen laver noget haram, men du er den eneste, der ikke gør det. Jihad nafs er, når du bliver inviteret til en fest eller en bryllup, og du har så meget lyst til at gå, fordi du ved, det bliver fedt. Du ved, at du skal se godt ud. Du ved, at du kommer til at se haram, men du ved også, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er ikke tilfreds med den her fest eller den her bryllup. Hvad er jihad nafs så her? Du holder dig fra det. Jihad nafs er, når du ser, at dine venner eller dine brødre, de laver haram penge, men du siger, nej, jeg vil holde det på halal. Det er jihad nafs. Og mange andre eksempler. Men er jihad nafs kun mod dårlige ting? Nej. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koran: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Som jeg lige læste i det her vers. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger: dem, som laver jihad i vores sag, ikke jihad det andet, som de kender, jihad mod sig selv, mod sin nafs. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Vi vil sandelig vejlede dem og retlede dem den rigtige vej. Al-jihad, al-nafs, kun i dårlige gerninger. Lad os vende tilbage til det, nej. For jihad al-nafs, det er også i tilbedelser. Hvem ønsker ikke at sove videre, når alarm den ringer til fajr? Og du sidder i din dejlige dyne, i din seng, semien. Og du vil gerne sove videre, og alarmen den ringer til fajr. Men hvad? Du klapper alarmen, og du går op, fordi du ved, hvad der ligger bag salatul fajr. Du ved, at profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt, hvis folk vidste, hvad der lå i salatul fajr, de ville komme selv, hvis de var kravlende til masjid. Jihad nafs er, søster, når du er den, der har tørklæde på, og du ser alle andre kvinder, som har fjernet deres tørklæde i varmen, og du er tildækket, og du har så meget lyst til at have det lidt dejligt og få luft, men du ved, at det er jihad nafs, og Allah subhanahu wa ta'ala har gjort det obligatorisk. Og jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at rette dem, som ikke har tørklæde på, og lade dem få tørklæde på, inshallah. Jihad nafs er at udføre de gode handlinger, selvom det er hårdt. Jihad nafs er, når Ramadan kommer ind, hvem ønsker ikke at drikke en iskold Red Bull med isterninger, når det er brandvarmt i Ramadan? Ønsker du det, Abu Bakr? Vi alle sammen ønsker det. Alle sammen ønsker at lige flække en Red Bull, drikke den hurtigt. Men hvad? Vi holder os. Vi tramper på vores nafs. Hvorfor? Fordi vi ved, at Ramadan er obligatorisk. Vi skal udføre Ramadan. Vi er muslimer. Det er jihad nafs. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, han nævner en hadith, og han siger, at dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Meget smuk hadith. Den har to forklaringer. Den her dunya, den er en fængsel. Det er et fængsel for den troende muslim, og det er et paradis for en ikke-muslim. Hvordan er vi i et fængsel? Det kan forstås på den ene måde, den jeg lige har forklaret, med tilbedelser, at vi er bundet til noget halal og haram. Vi er bundet til, at vi skal vågne op til fajr. Selvom vores nafs ikke kan lide det, vi er fængslet i vores nafs, vi skal udføre det. Og den er et paradis for en ikke-muslim, hvorfor? Fordi han kan gøre, hvad han har lyst til. Det kan også forstås på en anden måde, at vi er fængslet i den her dunya. For der kom en mand, og han sagde til en lærer på et tidspunkt, eller en sahaba, jeg kan ikke huske det helt præcist, og han sagde til ham, hvordan kan det være, profeten sallallahu alaihi wa sallam, han siger, at dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Men jeg er kafir, jeg er helt broke, jeg har ikke penge, og jeg er muslimer, mashallah, jeg har vilje, og jeg har huse.
Hvordan kan det passe? Lyver profeten sallallahu alaihi wasallam? Hvad svarer han ham så? Han svarer meget klogt. Han sagde til ham, nej. Kan du se de her, der har huset og alt, hvad du snakker om? Han sagde til ham, ja. Han sagde, i forhold til Jannah, det her vil være ligesom et fængsel. Men i en fattigdom, og så meget, du har det så skidt, men i helvede, det her det er følt som et paradis. Subhanallah. Så al-dunya sijnul mu'min, wa jannatul kafir. Og til sidst vil jeg nævne en historie, jeg gør det inshallah hurtigt. Fordi jihad al-nafs, det er meget stort. Det er meget stort, og det er ikke ligesom jihad, som medierne kender det, eller som vi også kender det, med at holde et våben og gå i krig. Fordi i krig, du har et våben, han skyder dig, han dør, du dør, eller du skyder ham, han dør. Færdig. Men jihad al-nafs, det er noget, der banker på din dør hver eneste sekund. Du kan aldrig nogensinde slutte med jihad al-nafs. Du kan aldrig lade jihad al-nafs være, fordi lige meget hvor god du er, da vi kommer på et tidspunkt, hvis du slipper på jihad al-nafs, din nafs vil vinde over dig. Hvad siger profeten sallallahu alaihi wa sallam? Han siger, walladhi nafsi biyadihi. Han siger, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-jannah. En af jer, han vil lave de gode handlinger, som fører ham til Jannah, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Til sidst, der vil kun være en meters afstand mellem ham og Jannah. Han skal snart dø. فيسبق عليه الكتاب. Så slipper han på den her jihad, og han laver noget haram, og han indtræder helvede. Og omvendt, وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار. En af jer, han vil lave alle de gerninger, som fører ham til helvede, indtil han når det tidspunkt, hvor han skal til at dø. En armslængde mellem ham og Jannah, mellem ham og nar, så laver han noget godt, og han dør på den her gode ting, og han indtræder Jannah. Det har jeg en historie, som jeg slutter af med. Abu Musa rahimahullah, dengang han skulle til at dø, og han sidder i sin seng, han ligger i sin seng, og han er ved at dø. Og han synger de omkring ham, og han siger til dem, i de sidste øjeblikke af hans liv, udhkuru sahib al-raghif. Husk manden med det stykke brød. Og hvem er den her mand med det stykke brød? Den her mand, det er en meget rørende historie, den her mand, han plejer at leve i sit tempel i bjerget for sig selv. Han har tilbedt Allah subhanahu wa ta'ala i hele 70 år. Og hver søndag tog han ned for at købe det, han har brug for af mad, og gå op til sit tempel igen og tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. Og i sidste del af hans liv går ham her mand ned for at købe ind på en søndag, og shaitan, hvad gør han? Han sender en kvinde hans vej, og han pynter hende så meget i hans øjne. Han har jo aldrig set en kvinde før. Han pynter hende så meget i hans øjne, at han falder i zina med hende i hele 7 nætter. Og han begynder at græde og besvime adskillige gange. Han har aldrig lavet noget haram. Han besvimer adskillige gange af skam. Han har den her nafs al-lawwama, som vi snakker om. Han græder af skam, og han skammer sig, og han laver tawbah. Det siges nu hver gang han skulle tage et skridt, han sad igen på jorden og lavede sujud til Allah, og han spurgte Allah om tilgivelse. Og han gik rundt i gaderne, han var helt bevidstløs, indtil han fandt sig selv i byen, i blandt alle de fattige mennesker, som levede i enden af gaden. Og han sov med dem, de var 12 stykker, og han var den 13. Han sov med dem, og han græder, og han græder, og han græder. Og på et tidspunkt bliver det mørkt, og han er meget, meget sulten, og han er meget, meget tørstig. Og de plejer, de her mennesker, at få 12 stykker brød. Et brød til hver. Der kommer en mand, og deler 12 stykker brød ud til de 12 mennesker. Men han var den 13. Så den her mand, han ligger her blandt de 12. Og manden, han kommer efter fajr, der er mørkt. Han deler 12 brød ud. Så en af de her fattige mennesker, der plejer at få brød, han siger til manden, hvorfor har du ikke givet mig brød i dag? Så siger han til ham, har jeg måske givet 2 til en af jer? Alle siger nej, vi har fået en hver. Så hvad tænker han? Han lyver. Så han siger, wallahi, du får ikke et brød, fordi du lyver over for mig. Jeg har givet dig. Så den her mand, han holder brød, og han kigger på den. Ham her, der har tilbedt Allah i 70 år og syndet i 7 nætter. Han kigger på brødet, og han sender den videre til ham her mand. Og han sover, og han vågner aldrig nogensinde op igen. Han dør på den her tilstand. Han dør på den her tilstand. Han har hele sit liv forestillet sig, at han vil dø
mens han tilbad Allah subhanahu wa ta'ala i sit tempel. Hele de 70 år han har tænkt, umuligt at dør på andre måder end mens jeg tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala i det her tempel. Men en lille synd, eller det er en stor synd, men en lille gåtur fik ham så langt ned i rang, og han døde på den her tilstand. Fordi hans jihad al-nafs, den slækkede et øjeblik. Essensen ved den her historie, og det dejlige, eller det der er mest vigtigt ved den her historie, det er efterfølgende. Allah subhanahu wa ta'ala, han bringer alle de 70 års tilbedelse i vægtskålen. Og de 7 nætters zina i den anden vægtskål. Og gæt hvem der vinder. Hvem kan gætte? De 7 nætters zina, det er rigtigt, de 7 nætters zina, de vægter større end de 70 års tilbedelser. Der hører den her nu. Allah subhanahu wa ta'ala, han fjerner de 70 års tilbedelser og lægger det stykke brød på den anden side af skålen. Kan I gætte, hvem der vinder nu? Yunus, brødet. Brødet vinder den her synd. Brødet vinder over de 70 års tilbedelse. Fi sabilillah. Hvorfor? Og der kommer vi så til konklusionen. Hvorfor har Allah subhanahu wa ta'ala ikke gjort tælleren som de der skelner mellem hasanat og sayiat på dommedagen? Allah subhanahu wa ta'ala siger: وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at vi bringer vægtskålen frem på dommens dag, så ingen sjæl vil blive retfærdigt behandlet. Allah subhanahu wa ta'ala, han bringer ikke tælleren, hvor mange hasanat og sayiat du har lavet, men vægten er værd. Det vil sige, dine tilbedelser. Jo mere intention for Allah subhanahu wa ta'alas skyld du ligger i dem, desto mere vejer de på dommens dag. Jeg afslutter med den her historie. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at gøre sig blandt de retskaffende mennesker, om at gøre sig blandt dem, som har den højeste rang af den her nafs, og om at bekæmpe vores nafs indtil den dag vi dør. Og jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at ikke lade os, eller ikke tage vores sjæl, før end vi dør som muslimer. Og jeg spørger ham til sidst om at samle os alle sammen i Jannah, lige så vel som han har samlet os alle sammen her i aften. Og barakallahu fikum. Bismillah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Jeg vil vide, at der er ingen Gud, der er berettiget til at blive tilbedt ud over Allah subhanahu wa ta'ala og profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hans sidste sendebud. Den Allah retleder kan ingen vildhed, og den Allah vildleder kan ingen retlede. Kære bror og beærede søster, efter vi har hørt den her historie, efter vi har hørt alt det her, så er det på tide at indse, at den her kamp, som vi snakker om, at kæmpe med den her sjæl, det er noget, vi alle sammen kan relatere til. Det er noget, som vi alle sammen kan relatere til. Vi har alle sammen den her kamp. Vi har alle sammen en sjæl, vi skal kæmpe med. Dag ind, dag ud. Noget, vi ikke kan gå væk fra. Det her selvbeherskelse, det betyder kort og kontant, at vi skal kontrollere os selv. Vi skal kunne kontrollere, hvad det er, vi gør. Vi skal kunne kontrollere alt, hvad der sker i vores liv. Fordi vi har alle sammen vores kampe. Vi har alle sammen et formål med de her kampe. Nogle kæmper for succes i livet. Nogle kæmper for at få statuer af sig selv. Nogle kæmper for at blive husket, når de er døde. Nogle kæmper for at tilfredsstille deres sjæl. Nogle kæmper for at tilfredsstille deres lyster. Nogle kæmper for det, de elsker. Og nogle kæmper for dem, de elsker. Men de her kampe, de er kun for dunya. De her kampe, de er ikke kampe for Jannah. Kæmper vi for Jannah? Spørg dig selv, kære bror, så kæmper vi for Jannah. Kæmper vi og behersker vi os selv, så vi kan nå og opnå en højere belønning, som Khalid han sagde. Nogle mennesker, de tænker, lad mig bare opgive lidt i den her dunya. Nogle mennesker, de tænker, hvis jeg kontrollerer min sjæl, hvis jeg kontrollerer den her nafs en lille smule, så vil jeg inshallah nå bare Jannah. Mit mål er bare indtræde Jannah. Men kære bror og søster, hvis dit mål er så lavt, så skal du passe på. Fordi når du sigter lavt, så ender du enten i der, hvor du gerne vil være, eller så ender du lavere. Men lyt til, hvad profeten sallallahu han siger. Idha sa'altumullah, altså hvis de spørger Allah subhanahu wa ta'ala, fas'aluhu al-firdaus, så spørg ham om det højeste, spørg ham om al-firdaus. Sig det ikke lavt, kære bror og søster. Sig det ikke lavt med det du har brug for. Fordi det der, når du sigter lavt,
så kan du potentielt ende i haram. Så kan du potentielt ende i helvede. Men når du sigter højt, når du sigter efter al-Firdaus, så ved, kære bror, så enten rammer du al-Firdaus, eller så rammer du i hvert fald, inshallah, noget lige under det. Og profeten sallallahu alaihi wasallam, han siger en videre, Huffatil jannatu bil makarih. Altså paradiset er omringet af anstrengelser. Wa huffatil naru bil shahawat. Og helvede, det er omgivet af lyster og begær. Og det er dem her, vi kæmper med. Så hvis du bliver opslugt, og hvis du ikke kan beherske dine lyster, så ved, kære bror og bæresøster, at hvis den her nafs, den overtager dig, så kan vi potentielt ende et helt forkert sted. Et sted, som vi ikke har lyst til. Men hvis du kan trænge igennem de her hårdheder, hvis du kan kæmpe med dig selv, og kæmpe med det her hjerte, og kæmpe med dine lyster, og kæmpe med den her sjæl, så vid, at det, der ligger til dig, det er en belønning. En belønning, der er for evigt. En belønning, som er Jannah. Fordi kære bror og bæresøster, det er ikke nemt at give penge ud, når du har allermest brug for det. Det er ikke nemt at komme herhen, når det er vinter. Det er ikke nemt at komme herhen, når du for eksempel ikke har bil. Det er ikke nemt, når du ikke har penge til buskort. Det er ikke nemt at bede de her 5 bønner. Det er ikke nemt at bede de her 5 bønner i moskeen. Det er ikke nemt at stå op til Fajr, som Khaled sagde. Det er ikke nemt at komme til de gode steder. Det er ikke nemt at afholde sig fra de dårlige steder. Det er heller ikke nemt at tage i moskeen og høre og lytte til noget, som potentielt kan være noget, dit hjerte er lidt bange for at høre. Og det er heller ikke nemt at faste, når alle andre spiser, som Khaled også siger. Det her, det er alt sammen noget, din nafs og din sjæl skal kæmpe med. Det, den kæmper med, det er det, der er hårdt. Når alle andre, de ikke gør det her, så er det her, vi skal holde fast. Fordi din nafs, den vil altid kæmpe. Og dengang, før i tiden med sahaba, så var de kendt for at skrive en masse digte. De skrev en masse digte om alle deres tanker og så videre. Og på et tidspunkt, så skrev de en masse digte om deres nafs, om den her sjæl. Og der vil de blandt andet nævne i nogle digte, hvor de vil skrive, Ja nafsu tubi, ja nafsu tubi, kære sjæl, åh sjæl, vend tilbage til Allah. Åh sjæl, angre, åh sjæl, du kan ikke klare det her. Det er det, de plejede. De plejede at snakke til deres sjæl. Hvor tit snakker du med din sjæl? Hvor tit kæmper du med dig selv, kære bror og kære søster? Følger du den? Eller er det den, der følger dig? Fordi sahaba, blandt de bedste mennesker efter profeterne, de plejede at snakke til deres sjæl. De plejede at sige, åh sjæl, afhold dig fra det her. Hvorfor? Hvorfor kæmper de med deres sjæl? De plejede at sige, åh sjæl, det her, det er ikke det værd. Åh sjæl, når jeg smager helvede, så vil du ikke kunne klare at smage helvede. Åh sjæl, hold ud, hold fast. Det var, hvad sahaba de gjorde. Hvad gør vi? Har vi vores nafs i snor, eller har den os i snor? Du skal vide, kære bror og søster, at har den dig i snor, så kommer du på arbejde. Har du den i snor, og har den i kort snor, så skal du nok klare det her, inshallah. Wallahi, kære bror og søster, det her, du skal ikke føle, at det her det er en kamp, du kun går igennem selv. Det er en kamp, alle og enhver har. Det er en kamp, vi alle sammen går igennem. En kamp, som er en stille kamp. For det er en kamp inde i dit indre. Og profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger, Alla inna sil'at Allahi ghaliya. Altså, at sælge Allahs gave og Allahs vare, den er dyrbar. Alla inna sil'at Allahi ghaliya. Alla inna sil'at Allahi al-jannah. Altså, sælge Allahs vare er dyrbar. Sandelig er Allahs vare al-jannah. Så kæmp, kære bror og bære søster. Fordi varen er dyrbar. Du kan ikke forvente, at du får jannah bare uden videre, uden kamp. Men på den anden side, så er Allahs straf også den hårdeste straf. Og på den anden side, så er Allahs straf også den mest retfærdige straf. Så bebrejde ikke andre, ud over dig selv, ud over den her sjæl. Bebrejde ikke andre, ud over din sjæl, kære bror og søster.
Den her nafs, hvis den trækker dig mod helvede, så skal du kæmpe. Hele livet. Der er ikke et sekund, hvor du kommer til at kæmpe. Enten vælger vi at give slip, ellers så vælger vi at have den i snor. Vælger vi at give slip, så skal vi vide, at der er konsekvenser. Vælger vi at kæmpe imod og have den i snor, så skal vi vide, at der er belønning. Meget enkelt. Enten eller. Imam Ibn al-Qayyim, rahimahullah, han siger, din sjæl, kære bror, den er som din fjende. Så snart den finder dig seriøs, når den ser, at du er seriøs omkring noget, så adlyder den dig. Men hvis den ser en lille svaghed i dig, bare en lille svaghed, hvis du giver slip bare en lille smule, så vil den tage dig til fange. Så vil din sjæl, din nafs, den vil tage dig til fange. Hvis den bare ser det mindste svaghed. Og det var det, vi hørte med den her historie. En lille svaghed efter 70 år. En lille svaghed. Og så var det masser af synder. Så pas på at være stærk. Og være vågen, kære bror og være søster. Vi skal være vågne hele tiden. Vi skal ikke miste fokus. Bevar fokus. Kig efter målet. Sæt et mål, som du sætter i livet. Og sæt et mål til efterlivet. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koran, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Men den, der frygtede at stå til ansvar over for sin herre, og nægtede sig selv det dårlige, som han begærede. Det dårlige, som han begærede. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Så vil jannatu hiya al-ma'wa. Jannata hiya al-ma'wa. Altså paradiset vil være det evige opholdssted. Et opholdssted, som du vil få for evigt. Et opholdssted, som du har kæmpet hver evig eneste dag for. Og det er paradiset. Allah endvidere, han siger, som Khalid også nævnte, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. Ved den sjæl og den, som har formet den, når han sværger ved den, Allah subhanahu wa ta'ala. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Derpå blev der indgivet en bevidsthed om, hvad der er dårligt, om bevidsthed om, hvad der er godt. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Og det er det, vi skal nævne nu. Sandelig, den der renser den, han får medgang. Den der renser den, får sejr. Den der renser den, får succes. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Og den der fordærver den, den der ikke renser den, vil hverken få succes, vil hverken få sejr, eller vil hverken få lykke. Og forskellen på den, der renser sin nafs, og den, der ikke renser sin nafs, det er forskellen mellem medgang og sejr, og modgang og nederlag. Allah siger ikke, at vi skal have en nafs, der er fuldkommen ren, for det kan vi. Vi kan ikke få en fuldstændig ren nafs. Men vi skal arbejde på at rense den. Vi skal arbejde på at rense den, så vi kan opnå modgang, så vi kan opnå succes, og vi kan opnå sejr. Vid, kære bror og søster, at det du kæmper med, det her i det indre, det kan være alt fra, du prøver på at stoppe med at lyve. Det kan være alt fra, at du stopper med at bagtale. Det kan være jalousi. Det kan være vrede. Det kan være kibber. Det kan være lyster. Det kan være din tunge. Det kan være dine øjne. Det kan være alt det her. Og alt det her, hvis du ikke kan kontrollere det her, så bliver det her dårligere og dårligere og dårligere. Og til sidst, så vil vi have den her kop, hvor intet kan trænge ind i. Og jo mere vi afviger, jo mere kommer vi på afveje. Kære bror og søster, vi har en tendens til, at hver eneste gang en af os laver en søn, så siger vi subhanallah, det her det var shaitan, hver gang. Vi bebrejder aldrig os selv. Det var bare shaitan, der kom, og ja. Men vi glemmer den her fjende. Den her fjende, din sjæl, er en fjende ind i dig selv. Det er vores nafs, det er noget, vi skal kæmpe med. Selv da Abu Bakr radiyallahu anhu, han gik over til profeten sallallahu alaihi wasallam, og han sagde til ham, åh profet,
Fortæl mig om noget, jeg kan sige om morgenen, og noget, jeg kan sige om aftenen. Og blandt de her ord, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam han sagde til ham, det var, at han skulle sige til Abu Bakr radiyallahu anhu, han skulle sige til ham, wa'udhu bika min sharri nafsi. Og jeg søger tilflugt hos dig, o Allah, fra alt det onde i min nafs. Det var, hvad profeten sallallahu alaihi wasallam han sagde til Abu Bakr radiyallahu anhu. Og vi tænker bare, nej, det var ikke vores sjæl det her. Det var shaitan, der bare kom til os. Vi er gode mennesker, alhamdulillah. Men når en bror og en søster kommer til dig, eller når du ser en bror og en søster, som har svært ved at opgive den her synd, som har svært ved at opgive det her dårlige i deres liv, eller hvis de opgiver den blot for en kort stund, så spørg dig selv, hvorfor er det, de vender tilbage til det her? Spørg dig selv, kære bror, når du har en søn, som du oprigtigt vil komme væk fra, er du så ikke i stand til at komme væk fra den? Og hvorfor vender du så tilbage til den, hvis du ender med at vende tilbage til den? Det er fordi din sjæl, den har overtaget. Din sjæl har været stærkere på det her punkt. Fordi du ikke kunne selv beherske den her sjæl. Din selvbeherskelse, din kontrol over den her sjæl, var ikke stærk nok. Den første arena af den her jihad al-nafs, det er mod din sjæl. Du skal kæmpe en krig mod den her sjæl. En stille krig. En krig i dit indre. Og hvis du ønsker at sejre, så have den i den her korte snor. Lad den ikke have dig i snor. Ibn al-Qayyim rahimahullah, han sagde også en videre, at der er et bjerg, når du er på din rejse mod Allah subhanahu wa ta'ala. Og det her er den eneste vej mod Allah subhanahu wa ta'ala. På den her vej er det eneste, du kan gøre for at komme over til Allah subhanahu wa ta'ala og komme imod Allah subhanahu wa ta'ala, det er at bestige det her bjerg. Og det her bjerg, det er din nafs. Det her bjerg, du skal bestige for at nå op til Allah subhanahu wa ta'ala, det er din nafs. Hvis du fortsat ønsker din rejse med Allah subhanahu wa ta'ala, så vil du gå igennem den her hårdhed, og så vil du bestige det her bjerg. Og hvis du ikke ønsker det nok, og hvis du ikke kan beherske dig selv nok, og kæmpe med dig selv nok, så tager du ikke den vej. Og så er fejlen ved, at du ikke ender hos Allah subhanahu wa ta'ala og tilfredsstiller ham. Så vend, min kære bror og søster, vend din nafs, vend din sjæl til at afholde sig fra det dårlige. Vend din sjæl til at gøre det gode, fordi det er også hårdt at kæmpe, som Khaled sagde. Det er ikke hårdt at kæmpe om at gøre det gode. Du kæmper også med din sjæl om at gøre det gode. Der var på et tidspunkt en sahaba, han var kendt for at lave rigtig, rigtig mange af de her gode gerninger. Han var hele tiden i gang. Han stoppede aldrig. Så kom nogle sahaba og sagde til ham, og du som udfører alle de her gode gerninger, gør du ikke din sjæl træt, gør du ikke din nafs træt ved at gøre alle de her gode gerninger hele tiden? Er det ikke trættende for din sjæl at gøre de her gode ting? Hvad er det, du ønsker fra din sjæl? Så svarede han, jeg ønsker dens rolighed, og jeg ønsker dens behag. Og det finder vi her. Det finder vi ved at gøre de gode ting. Så hvis en person, han stræber og behersker den her nafs, den her sjæl i dag, for at den skal have det hårdt i dag, så kæmper han for, at den skal være rolig og i behag i morgen. Som er, inshallah, i Jannah. Så kæmp, kære bror, og vær iblandt dem, der kæmper. For det er hårdt, og det er en kamp, og det er noget, vi alle sammen går igennem. Det er ikke noget, du er den eneste om. Det er noget, som vi alle kæmper for. Og til sidst, så vil jeg nævne en kort ting, som profeten sallallahu alaihi wasallam han sagde. Og det var, at profeten sallallahu alaihi wasallam han siger, husk ofte det, som afskærer fornøjelser. Det, som afskærer fornøjelser, det betyder, husk ofte det, der får dig væk fra det dårlige. Og det er døden. Kære bror og søster, hvor tit husker du døden? Hvor tit husker du på? Husker den her sjæl på, at der er et efterliv. At der er et regnskab, vi skal stå til ansvar for. Hver evig eneste lille ting. Hver evig eneste sekund. Hver evig eneste minut. Hver evig eneste time. Dag. Uge. Måned. År. Alt skal vi stå til regnskab for. Ingen herinde kan sige, at jeg skal ikke dø.
Ingen herinde kan sige, at jeg ikke skal stå til regnskab. Hvor tit stiller du dig selv og den her sjæl til regnskab? Fordi vi skal kæmpe, kære bror og kære søster. Vi skal arbejde. Det er hårdt. Vi skal være stærke. Vi skal holde ud. Vores mål er al-Jannah. Vi skal nå det mål. Og vi kan godt nå det mål. Det handler blot om at kæmpe. Det handler om at kunne beherske sig selv. Det handler om, at den her selvbeherskelse, den skal fylde mere end dine lyster. Og det er det handler om. Så husk den her død, og husk straffen, men husk også belønningen, og husk paradiset, kære bror og kære søster. Og jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at gøre sig blandt dem, som kan kontrollere os selv, blandt dem, som kan beherske sig selv. Og vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at samle os i Jannatul Firdaus al-A'la, som han har samlet os i dag i den her moské. Og barakallahu fikum. Assalamu alaikum.